EU har en påvirkning på alt i din hverdag. Af hvad du køber, spiser, leger med, har EU bestemt. Vi har nogle eksempler på, hvad EU har været med til at bestemme i dit hjem. Bakterier i shampoo og creme kan give udslæt og eksem. Derfor bruger industrien konserveringsmidler. Men konserveringsmidlerne kan selv være skadelige for både sundhed og miljø. Stofferne mistænkes for at udløse blandt andet kræft, Alzheimers, indlæringsvanskeligheder, fedme og diabetes. Derfor har EU forbudt disse stoffer. I 2005 vedtog EU en udvidelse af legetøjsdirektiv, som inkluderer begrænsning i brugen af ftalater i legetøj til børn. 3 ftalater er DEHP, DBP og BBP. Er forbudt i alt legetøj til børn i alderen over 14 år, mens yderligere 3 ftalater DINP, DIDP og DNOP er forbudt i legetøj, som kan kommes i munden. Mobiler. Når du skriver eller ringer fra udlandet, er regningen dyrere end den plejer, men takket være EU er den ikke så dyr, som den har været. I 2007 sørgede EU for, at man kan betale for minutpris, når du er i udlandet. Der blev næsten 50.000 unge smittet med kønssygdommen klamydia. En fransk virksomhed har i årevis lavet silikonimplantater, der har en giftig gelé hos flere kvinder, som har fået silikoneindlæg. Siden 1995 har reglerne om anvendelse af tilsætningsstoffer været bestemt af EU, men det siges dog også, at nogle tilsætningsstoffer kan fremkalde allergi. Farvestoffer kan også have en negativ virkning på børns koncentrationsevne. Der er et fluorstof kaldt PFOA, der kan være kræftfremkaldende, og en undersøgelse har vist, at hvis en gravid kvinde får PFOA, kan give overvægtige døtre. Emballagen ved en papæske er imprægneret med PFOA. Hvis du er i en lufthavn, og dit fly er forsinket, så er det EU, der bestemmer din ret til mad og forplejning. Hvordan har du det, og om du har det godt under forsinkelsen. Hvis firmaer f.eks. giver personlig information om dig til et land, der ikke er medlem af EU, skal de først have en forudgående tilladelse af databeskyttelsesmyndigheden i EU. Virksomheder, der ikke overholder lovgivning, kan få bøder på helt op til 100 millioner euro. Hvert år sætter EU 1,5 milliarder kroner af til kunst og kultur i Europa. Som du kan se, har EU en indflydelse på alt i vores hverdag, og hvis det ikke var for EU og deres regler, havde Europa været helt anderledes.